Hey guys, kom med mig i en vlog i sådan et par timer. Jeg kommer hjem fra gården. Se, der er sådan kaniner derhenne. De sidder der, de er lidt bange for sådan ting. Ja. Hønsene. Det sidste kaninfoder, der ligger derhenne, det kaster vi bare ud til dem, og så bliver det helt vilde og slås om det hele. Så vloggen og sådan, det her, det er Muldvarpested. Lige der startede på gården, ikke også? Der var Muldvarpested og sådan nogle der overalt her. Det var vanvittigt. Nå, men jeg sætter mig på sådan en lille Den er meget langt nede. Okay, jeg skal lige holde den der. Okay, jeg bliver tit sådan gynget på gyngen. Det er sådan, jeg føler, at jeg er så tæt dø. Jeg bliver gynget sådan. Det er heldigt lidt. Der er sådan en stikkelsbærbusk. Jeg ryger hele tiden ind i den her gynge. Men det er også her, jeg rider. Ude på banen. De kan se lige der forud. Det er der, hvor vi kalder det for pensionisterne. Jeg elsker at være. Altså, når jeg skal flytte hjemmefra, så skal jeg helt klart flytte sammen med nogle af mine venner, hvis de gider stadigvæk op på en gård sammen med mig. 2 af mine veninder. Der er sådan en gård. Og så skal vi have en hest hver, fordi vi kan alle sammen ride. Så. Og guys, jeg har rodet galop for første gang. I går. Nej, i forgårs, ikke også, der red jeg galop. Det var så fedt. Det gik så stærkt. Altså, jeg drikker en sådan juice. Det er det, men det er så godt være, at man kan have bare ben dag og bare arme. Og i morgen bliver det endnu bedre. Altså, der kan jeg få en meget tynd en på. Og nogle lyseshorts. Det var sådan en 2-pakke. Jeg køber alt mit tøj i H&M. Næsten. Ellers så er det i Name It. Eller på Shein. Men sådan, jeg elsker at købe kjoler på Shein. Der er nogle sådan toppe. Kjoler og toppe. Det køber jeg. Og der er også sokker. Det har jeg. De kan også være. Det er ikke muldvarpe. Det er tissemyttersted. Jeg så lige tissemyttekravle op af stedet. Der. Jo. Nå, men lad os komme i gang med sådan en hvide blok. Kan jeg komme op og gå? Ej, oh my god. Sådan der. Yay. Okay. Jeg spørger lige, om jeg må gå til min skønne, dejlige by til Aaron. Altså, jeg har ikke prøvet det, men sådan, han kommer tilbage. Det er så dejligt. Okay, så skynder. Så skal vi ind i stallen. Så. Her står det. Okay, jeg vender tilbage, når jeg kommer ud. Du er ikke Aaron. Aaron. Det er Aaron. Lysestappen.
Det er Jaron. Det er Jaron. Og det der, det tror jeg er Bamse. Bamse. Det er sådan lederen af dem alle, føler jeg. Nej, det der, det er Bamse. Men det der, det er Bamse. Du bliver overfaldet af hestesnøjt. Og hestelort dig. Bamse, han er også en sund dreng. Han er også en god dreng. Ja, det er det. Se dig selv. Blokken den bliver sådan 20 minutter lang, så hvis I kan se 20 minutter, så bliver det okay. Ja. Så. Hej, Basse. Hej. Han fælder. Sådan. Han fælder så meget stadigvæk. Hej, Basse. Det er så varmt, hvis I gør sådan der. Så kan man mærke alt det varme på en islander. Hej, Basse. Han spiser godt nok meget højt. Hej, Bamse. Hej. Hej, Basse. Hej. Du er sød, ja. Så står han henne. Det er min juicehund. Ja, du er syg. Nu prøver jeg at se, om der er den rulle. Hej, Basse. Du ser syg ud. Du ser syg. Nu gør du bare verdens bedste hest. Du er verdens bedste hest i verden. Det er verdens blødeste og bedste hest. Altså, han er så blød. Det er som om, han lige har været i bad. Lige her er han meget blød. Det er sådan stift. Hej, Basse. Kram mig. Han er bare så sød. Prøv lige gå hen og se nogle andre heste. Jeg kan også godt hjælpe sammen. Lad os sige hej til. En af jer. Hej. Hej. Ja, det her det er en telefon. De ser så sjove ud, når de sådan kigger. Hej. De er så søde. Det flyver alt, der går ind i mit hav. Hej, Bamse. Hej. Hej, Aron. Jeg skal lige små
min juice ud. Og hvis I har set min shorts video, så var det jo det her ord og den her, når jeg skal hente arbejde. Og så her er hans sædelting. Det er hans sædel. Og hans hoved under sædel. Kommer du til? Og frisk græs til nogle af hestene. Hej. Det er nogen, der har lyst til noget frisk græs. Har du lyst til det, pige? Hej, Theo. Hej, ven. Hej. Kan du tænke dig noget græs? Det var sådan noget. Værsgo, I kan bare spise det derfra, ikke også? Så jeg ikke spiser mine fingre på et tidspunkt. Så det er bare I sådan nogle piger, der får det. Nej, jeg har ikke mere. Jeg har ikke mere. Så fik I noget lækkert at spise. Ikke også, piger? Ja. Yeah. Næste piger. Det her er pigerne. Før var vi inde hos drengene. Det her er pigehesten. Det her er din pige. Kan I se, hvad den pige ser ud? Ja. Hej, hej, venner. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Så skal vi ud derfra. Jeg kolder bare henover. Det er sådan lidt vanskeligere vej, den der til jer. 3, 2, 1, tak. Så. Mål. Jeg er virkelig dårlig til fodbold. Man skal lige se, hvor hårdt jeg kan skride. Min fod! Det var jeg ikke så specielt god til. Okay. Det må du ikke tænke, hvis den var knækket. Jeg er så tosset. Kan du høre, hvordan den knæede? Ja. Den er lige på vippen, tror jeg. Jeg skal ikke over den. Okay, skal vi dønnes? Ja. Ja, okay. Godt. Ja. Okay, hvis jeg skal vise jer, hvor vi løber mig. Og den er så lavt nu. Når du gynger. Det er jo hyggeligt. Ja. Ja. Ikke noget i Stikkelsbærbusken. Ikke i Stikkelsbærbusken. Nej, du kører mig jo bare ikke i Stikkelsbærbusken. Lige så det går lidt. Sådan.
Nej! Hvor lang tid videoen lavet? Hold op. 15 minutter. Jeg skal holde fast nu. Jeg skal prøve at gøre det rigtig vildt. Ikke dræb! Oh my god, de skal altså have fjernet den busk. Du skal have sådan en grensaks. Ah. Før at det er jeg ramte ned i tissemørebålet. Kan vi lige stoppe den? Stoppe helt? Ja. Øj, jeg ramte ned i det der med min fod. Sådan er det. Det var virkelig, der kan du tisse mere på mig. De er så små og klamme. Selvom de er små, man kan dræbe dem meget nemt. Så er de ulækre. Ligesom mange dyr er. Er du klar? Så de er uden om den dumme busk. Den der. Jeg vil hellere ind i stikkelsbærbusken. Stikkelsbærbusken vil jeg hellere. Okay, videoen har været i. Der er 2 minutter tilbage i videoen. Og så er den for lang. Jeg laver en part 2 af sleepover senere. Og når jeg er på vej hjem, så starter jeg sleepover-videoen. Hvis hun altså er med på det. Men jeg skal i hvert fald lave sleepovers-video. Og ja. Jeg håber, der er en anden, der gider at være med, som vi plejer at være sammen med. Jeg håber virkelig, han vil være med. Det bliver hele tiden så akavet, når han er med. Jeg er ved at ramme ind i vips. Er du det? Det er ikke godt. Det siger jeg jo, når jeg kommer herned. Det er herned. Okay, stop den lige helt. Bo, stop den helt. Nej. Skal du stoppe? Slip. Okay, så kom tilbage til sleepover-videoen senere i dag. Så jeg skynder mig at uploade den her, så den bliver uploadet med det samme nu. Så ja, vi ses. Og please like og subscribe til kanalen. Vi har kun 55 followers og følger. Og sådan, ja. I will have five followers. It's because
the one who isn't Danish, so they know, please like and subscribe to our channel. Thank you. Bye. Have a good day. Vi ses. Bye.